Hej og velkommen til Go Supermodel videoen, hvor jeg vil vise hvordan man laver en Go Supermodel og hvordan man kan bruge det. Hjemmesiden du skal gå ind på er gosupermodel.tv2.dk. Link nede i kommentarboksen. Ja. Du vælger først det land du gerne vil have. Jeg tager selvfølgelig Danmark. Spil nu. Jeg har valgt sangen, fordi at jeg elsker Neymar, og sangen den er meget god. Så når du er kommet ind, så starter du for eksempel med at vælge ansigt. Der er sådan mange valgmuligheder faktisk. Smag og behag. Så vælger du øjenfarve, der er blå, grøn og brun. Du kan selvfølgelig altid købe noget, spare op til noget nyt, når du kommer derind, men og så hudfarve, der er der også sådan lidt af hvert. Hår, der er der også mange forskellige, det er bare hvad man bedst kan lide. Jeg tror bare jeg vælger det der, fordi det synes jeg er flot. Så trykker jeg næste. Så kommer du så hertil, og så får du nybegynderpræmie, som er en flot halskæde. Så kan du vælge hvilken trøje du vil have. Og jeg vælger denne her. Og så bukser. Tilbehør. Og sko. Så kommer der super, vi skal dig registreret hos modelbureauet. Klik næste, når du er klar. Og så får du sådan en nybegynderpræmie igen, og det er en flot kjole. Og så ellers bare næste. Så skal du så vælge det navn, du gerne vil have. Og der er mange, der allerede har en model, så det kan godt nogle gange være svært at få et navn, som er ledig. Men nu fandt jeg et. Så vælger du så en hemmelig kode, som du ikke må sige til nogen. Og så skal du så skrive din e-mail, men den må I selvfølgelig ikke lige se, så den holder vi lige en pause. Men når du har skrevet e-mailen, så kommer der næste hernede, og det trykker du bare. Jeg skriver bare noget tilfældigt. Og så ændrer jeg den, når jeg kommer derind. I skal jo selvfølgelig ikke lige se min e-mail. Og så kommer du ind på GSM, så kan du prøve pinball. Og så kan du være. Så fik du 5 gram. Du kan sende videre til andre. Og så kan du ellers bare bruge GSM. Skriv hvad du tænker på. Skriv din profil, dit navn, ja, det var så egentlig det, men hvis der er flere spørgsmål omkring tiden, så kan du skrive, og jeg laver selvfølgelig en video mere senere, men lige nu orker jeg det faktisk ikke, sådan med hvad der er på GSM. Det er sådan en opstartshjælp. Tak på forhånd, hej hej.